Jeg er ude på slaget ved Reden. Op ad messen. Ja. Ikke rigtigt? Jo, ude i slaget ved Reden. Som er gift med Grete, og de fik 2 børn. Så vi tager nummer 5. Det er Anne fra Vestjylland med familie. Anne fik 3 børn. Så kommer vores slægtsforsker, og de har børnene Christiane og Jane. De fik Børge og Per og Kjeld. Ja, Johannes har fået 2 børn. Ingrid og Palle. Der er gift med Margrethe. De har 4 børn. De har Jens Arne her. De har Anne Marie. De har Frode. De har Gunhild. Men altså de varmeste hilsner fra Karl og William. Så kommer nummer 13, det er Ejner og hans familie, som hedder Simon. Simon Jensen for øvrigt. Det er den første Jensen, vi har i det led. Så har vi Tove, som er gift med Svend. Og de har 3 børn. De har Jakob, Peter og Thomas. Arne, som ikke er her, var her med 2 af sine 3 børn. Så er der Lisbeth, som har 3 børn. Hendes ældste søn er med her, Søren. Så siger vi tak til familien her. Men god var hun også. Jo, kan du gætte? I gammel, i sovn. Det sødt hun skaffe hit. Hun spår en her ind. I gang gik hun luk. Øver tjar. Og så til det gammel her Muk.
De porter en pigt. Om stud, om småt, så ser Stine. Her bor du jo godt, men hjemme over den her sted. Hvad vil du have ønsket, at du overser her? Per Knuk. Han sagde tavs omtrent en minut. Så ser han Usile som lidt lært ud. To ting fik jeg ikke at se i mit liv. Den ene ting, det var lokomotiv. Den anden ting, det var... Ja, nu vil du kaste lidt. Nej, queenmate. Det gik mig forbi. Jeg blev en jud. Og en lukker op her livsstykke og viser fremme her i kroppen. Er lokomotiv. Gustine Joensk. Og herude. Og så tror jeg, hun har kendt. Den fatter på nyhus. Den kunne han jo afgive ham. Sladder han om, så tror de, at han er drømt. For de behøver at være vant nok og nævne. Lidt kuldere var han for sidst i løv. Så I kun udgiver hans tyrken en tur. Akam så afvist sig i figurer. Det er kluk. Han stiger som frugten og lyn. Så ser han. Så skulle I liv have for mig i mit tænk, at jeg fik en lokomotiv at se. Cool.